Hey Cookie, hvor mange år er du? 5. Er det 5 år? Nej, det er 5 sekunder. Hvor mange år er du, Jordbær? 10. 10 år? Nej, 10.000 år. Hej kat, hvor mange år er du? 1. 1 år? Nej, 1 million år. Hej kylling, hvor mange år er du? Jeg er 1. Også 1 år? Nej, 1 billion år. Æble, hvor mange år er du? 1. Er du også 1 år? Ja. Kartoffel, hvor mange år er du? Jeg er 0. 0 år? Ja. Hvor mange år er du, ananas? Jeg er 10. 10 år? Nej, 20 år. Sejt. Godt? Jo. Nu gider jeg heller ikke at snakke mere med dig. Mærkelig ting. Hvor mange år er du? 3. 3 år? Ja.